Jeg gemmer dig med politiet. Lige om lidt, så skal vi løbe afsted, så skal vi gemme os over i hal M. Og vi har Anilleren her. Jeg har altså ikke lige fået forberedt mikrofonen eller noget som helst. Det var sådan lige lidt spontant. Okay, triple stream! Og jeg har mit professional setup med i dag. Og det er lige gået op for mig, at jeg simpelthen har taget verdens dummeste outfit på i dag. Du kan tage lige noget øjne. Sorry. Ikke igen. Jeg skal blive taget nøglen. Jeg ved ikke engang, om jeg er live. Kan jeg få en, der til at tjekke min Twitch eller noget? Nej, ikke. Eller noget. Eller noget. Er jeg live? Jeg ved det ikke. Men ved du hvad? Ved hvad, chat? Der er faktisk et... Hej, Fisker. Er Kvistgaard her? Ja, ind i chat. Ja. Men chat, der er lige et... Nå, for fanden. Nu ved jeg ikke helt, om min mikrofon lige kan til noget. Vær bare for at gøre det lidt mere spændende. Så ser du stream. Hej, Bæk. Ej, men det er se dig. Hvor den der var fantastisk til videre. Vi lever nu ude fra game. Og vi har Jesus med os. Hej. Hej, det er mig. Ja, okay. Hej, det er mig. Ja. Det er lidt noget lort, jeg er den højere os alle sammen her. Så er jeg kommet i gruppe med en masse andre der. Vi skal vildt bare gå. Du er ikke den laveste her, men du er den yngste. Ja. Jeg skal sige, du er en pøls. Er en pøls? Nå, det er begge der pøls. Nej, det er Sofie, der er ikke den her. Hej Sofie, dejligt at se dig. Den der var fantastisk. Og hej Rasmus. Dit viking droppede fra Kobe. Ja. Nu kommer du på stream. Jeg vil ikke med. Du vil ikke med? Jeg kan godt gå væk. Nej, jeg streamer selv, som sagt. Men er du streamer? I må godt, fordi det er normalt til for os andre. Hov. Jeg ved ikke engang. Der er der ikke noget med. Jeg er lige snart, jeg skal ind i den her lov. Det er mest af, fordi jeg Ind i halvøm, ja. Hvad er klokken? Jeg kalder den her halal. Nice. Altså, jeg er klar til løb, og så løber jeg. Jeg skal fandme ikke løbe. Jeg skal bare gemme dem. Ja, men Okay, jeg skal lige hurtigt give dig på mennesker, der er højere end mig. Jeg kan snakke til. Sådan der. Mega Jeg klar. kan gemme mig ved. Jamen, jeg har også nogle høje mennesker, jeg skal bare finde. Okay, vi smutter nu. Jeg ved ikke, hvorfor jeg følger efter de andre. Min bukser, de folk faldt. Ej, nu får jeg notifikation. Men igen, målet er, at vi skal gemme os fra politiet. Vi har 5 minutter til at gemme os. De andre, de er allerede foran, men det var skyndt os videre. Nu ved nu svarer jeg ikke så mange på så meget på chatbeskeden. Jeg har lige fokus et andet sted, fordi jeg skal finde mig en gemmeplads. Gemme mig. Jeg skal ikke løbe. Hvad får vinderen? Depression. Og Jesus lige i nakken. Ja. Vi så den. Vi ses, Jesus. Nå. Men jeg ved ikke, hvad jeg vinderen får. Jeg er bare med. Jeg tror, jeg ved, hvor jeg skal gemme mig. Jeg har fundet min mentor. Ja, så nu kører vi fra klokken 17 i stedet. Simon, jeg bliver nødt til at bruge dig til at gemme mig. Bare stille dig bag ved mig. Ja, det er det. Ja, super. Så vi gemmer os her resten af dagen. Tak for det. Jeg smutter videre. Så. Undersøg min søn. Den vej. Så. Fordi det var noget med, at vi skal gemme os i plain sight. Og jeg er lidt for tyk og lidt for bredskuldret til at gemme mig sådan helt 100%. Så spørgsmålet er bare om, hvor vi kan få næsten til at gemme mig. Nej, det tror jeg ikke. Er det ud? Og det er meningen, at vi skal gemme os herinde. Ja, jeg ved det sgu ikke helt. Okay. Nå, men da jeg var stille og roligt. Ja. Jeg er glad for at høre. Du får helt tøj hals, det kan jeg ikke. Tror du, vi kan gemme os ved Lasse?
Ved du hvad? Vi prøver. Vi prøver sgu. Hvor kan man gemme sig bedst? Jeg har ingen idé. Jeg er fucked, når det kommer til sådan noget med gemme dig. Det er bare... Prøv sig frem. Du ved. Håb på det bedste. Min mål er at finde en høj person. Igen, om det så er, det jeg skal gå efter. Jeg ved også, at der er nogen her i Halvhjem, der har sådan styr på lort. Ikke så bare lort på styr. Da. Der er ikke så meget gemt noget her. Vi sidder bare. Ja, jeg ved hvad. Vi sidder i bare. Med ryg til det hele lortet. Vi sætter os lige. Gør vi det sådan her. En taske. Det er en frækker, eller? Der er en frækker, Nico. Det ved vi også godt. Politiet skal ikke finde mig. Jeg tror det er første gang, jeg er i gang med at lave noget gameplay for politiet. Jeg ved, det var til Copenhagen Gaming Week her sidste år. Nej, ikke sidste år, sorry. Her tidligere i år. Jeg ved ikke helt, om jeg kan kalde det æren for os selv at være med, men vi prøver. Jeg skal lige høre, har jeg en moderator, der sidder i chatten, fordi jeg kunne godt bruge en lille smule hjælp. Fordi at... ja. Jeg har ikke lige skrevet på Discord. Jeg håber, det er Susan sidder, fordi jeg ved, Keith, han... Ja, han... Jeg vil ikke sige, at Keith, han kender sig, men... Han er i hvert fald gået tilbage på hotellet. Men hvad så, dem der sidder og kigger med? Hej, det er hyggeligt. Jeg er ikke noget som altid. Det er det spørgsmål. Jeg tror bare, jeg skal sidde her og lave ikke og flot. Det findes bare at hygge mig og håbe på det bedste. Jeg tænker lige, at jeg gør sådan her. En lille smule tættere på ansigtet. Nu ved jeg ikke helt, hvor godt folk kan høre mig lige nu, fordi jeg har aldrig sat min mikrofon op. Så... ja. Jeg ved godt, at jeg ikke snakker så meget, men det er fordi, jeg har fokus på ikke at i fanget. Det var håb på det bedste, lad være med at blive fanget, sidder bare her og hygger mig med barn. Så lige pludselig får så touch på skulderen, så ved vi, at løbet er kørt. Jeg ved godt, jeg har den der taktik med at gemme mig in plain sight, ikke helt fungerer her. Det er jo teknisk set, jeg er meget ude over lige nu. Jeg sidder teknisk set bare ved. Ja, bare. Hej og farvel. Jamen hej, ja, så farvel igen. Det var lige hyggeligt, du gad at komme ind. Jeg sidder lige og laver noget politik gennem dig, så hvis jeg ikke lige svarer på beskeder til tider, så er det fordi, jeg har trådt med ikke at blive fundet.
Jeg skal lige sikre mig, at der ikke lige er nogen, der skriver til mig privat, fordi at... Yeah! Vi skal se her for nu får I lige den bedste synsvinkel nogensinde. Hej. Vi sidder lige nu over ved, ved scenen. I kommer nok til at kunne høre derfra lige om lidt. Fordi nu starter der et show. Der starter show over ved scenen her lige om lidt. Vi hopper lige tilbage her. Hey! Ja. Det er tilbage. Hvorfor man ikke bliver fra fundet lidt. Det er bare en menneske, der ikke tilbage. Jeg vil også sige, det er verdens med jer nu. Hej! Nå, for fanden. Jamen, tak for det. Jeg fik den sgu ikke. Jeg fik den ikke. De nåede at finde mig. Det er bare om at hoppe tilbage og hygge sig med de andre ved streampoint. Håber jeg ikke irriterer, du ved. Nå, Jesus. Bang! Hej! Shut up! Jeg sad over ved baren og bare så og chillede. Bare. Jeg så der ved Søndergården. Jamen, jeg sad over ved baren og bare så og chillede. Lige pludselig skulle du se politiet bag mig og bare... fuck! Jeg så Chris med det der kamera, og så var den, fuck, jeg kigger væk. Så de så tæt på at gå forbi, og så er jeg sådan, men desværre, de fandt os alligevel. Vi prøvede 6 hjem. Ja. Men igen, vi er nogle bots, når det kommer til sådan en gennemleg der. Igen, jeg er lidt for bredskuldret til det. Jeg er lidt for lyserød. Ja, det er så din egen skyld. Ja. Jeg blendede ikke rigtig ind. Jo, sådan virkede ikke på den scene. Det er Potter, det er fordi, at den lige pludselig er hoppet af igen, men tak for dit follow. Håber jeg. Jeg ved ikke helt, hvad der sker, fordi at den virker ikke helt. Jeg prøver lige at... Det er fordi, jeg har glemt at skifte over til audience view. Det er mig, der er en bot. Det må du virkelig undskylde. Det er første gang, jeg prøver sådan i streaming. Ja. Hold din kæft, Simon. Træls. Jeg så lige Chris, Men er Sønneke blevet fundet endnu? Ja, så er det der blevet fundet. Hvordan, når I er de mindste, og I er allerede blevet Fordi jeg er tyk. Fordi jeg er meget lyserød. Men altså, ja, det er måske... Du skulle have gemt over ved slikbilen, eller nej, du skulle have gemt derovre. Ja, det skulle jeg Det skulle du have gjort. Altså, Simon, Bare lagt der, ikke? Og så var der sådan et, de finder mig ikke. Simon, jeg sad over ved baren i de der små nogen der bare... Selvfølgelig fandt I dig derovre. Børn må ikke være ved barn. Hold din kæft. Jeg er næsten 23, vil jeg lige pointere. Når vi skal tilbage for at vise, Ja. at vi har fundet. Ja. Vi ses. Det er da sandt. Nå, Potter, du må lige se til, hvad der lige skete, fordi min soundalert ikke virkede. Jeg tænkte Og lige, det gør at, lige sådan her igen. Men jeg sætter i hvert fald stor pris på, at du er herinde. Velkommen til. Vi har lige været i gang med noget politik hjemme, sammen med blandt andet en lille nys her. Flores ved jeg ikke, om er blevet fundet. Jesus er i gang, Muller er i gang, og... Hvad var den sidste igen? Delfin. Delfin, det er rigtigt. Hvad så? Det er Ruby sgu da. Nå, jeg går tilbage. Vi er lige i gang med noget IL-streaming. Hvis der er, du ikke vil på kamera, så må du lige se til. Og jeg er ligeglad. Nå, fair nok. Ja. Ja, tak.
Hej Malene Pigen, dejligt at se dig. Håber, det var fantastisk. Nå, vi har lige været i gang med noget politikemleje, og det gik ikke særlig godt. Nu håber jeg så ikke, at jeg var den første, der blev fundet, fordi jeg så også lille lys kom gående. Så jeg græd lige smule. Men hvad så, har du nyt Gamebox indtil nu? Ja. Altså, det er mega hyggeligt herude. Ja. Der dufter den her klor. Det er sådan, jeg bedst kan lide det. Men hvad så, Malene Pigen? Har du et dejligt forhold til Gamebox? Lav ballade som altid. Ja. Jeg læser lige din besked i det, jeg kommer tilbage på dig. No worries. Jeg skal bare lige finde et sted at sætte mig. Og så irriterer lille nys i mellemtiden. Der var nemt. Ja. Nå. Vi skal lige... Hej! Du er den første. Hvad mener der andre, der er her tilbage eller noget? Ikke nogen. Fuck. Du blev fundet først. Nej, du blev fundet først. Altså, det første, der blev fundet, var Mørke. Og han blev fundet i Rudé. Men der var kun én, der blev fundet i den runde. Ej, jeg havde sat mig deroppe i Søndergaard, hvor der var show, ikke? De var så tæt på at gå forbi, men så havde han lidt Ja, jeg sad bare chillet i baren. Det var dejligt. Jo, selvfølgelig. Det er da klart. Ja, hej Sofie. Dejligt. Hvis jeg havde været med det med at gemme sig, så havde jeg vundet. Men efter jeg gemmer for folk, uden ved, hvordan det ser ud, og på 2 sekunder kan jeg pludselig være umulig at finde. Hvis man har set, hvad for et jeg er på, etc. Jeg gemmer i menneskemængden ude midt i det hele, så vi se. Og ved hvad, Potter, det tror jeg gerne på, fordi jeg er lidt til det med gemmelang. Og så lige pludselig går jeg bare over til folk, og så, hey, se, der er lille lys. Og så lige pludselig går man herover, og så finder man over. Det er mig. Det er ikke helt ikke. Nej, det behøver ikke nu. Vi er. Hvad siger du, Du har fundet først. Hvad siger du, når du bliver fundet? Kom lige hen til dig og siger, hey, du har fundet nu. Ja. Jeg tror ikke, det Det kunne være sjovt, hvis det smed ind i håndjern. Jeg sad bare streamet og bare hyggede mig, og så lige pludselig kan jeg se på bag mig bare. Fuck! Altså, jeg vil da sige, at mit gennemsted, det var fint nok. Vi gjorde det godt, ikke? Ja, vi gjorde det godt. Vi gjorde det rigtig godt. Vi gjorde det skide godt. Jeg er bare sejr. Det er virkelig nervepirrende, synes jeg. Ej, nu får jeg snap som mål. Det gør det sådan her. Toxic! Men hej Sofie, jeg var her. Han er mange paller. Jeg kan lade det nu.